så om ikke andet, så kommer der måske en anden rev end den rev. Og derudover så har jeg også set en god sexhænder sidste år, jeg lod gå. Så jeg kunne også godt tænke mig at se, hvordan den ser ud, inden bukkejagten begynder i morgen. Men vi må se, om jeg får filmet mere.